Hestevæddeløb, det er undervurderet. Jeg har kun været til meget få i mit liv, men det er fantastisk spændende at være der. Jeg har ikke været i Hongkong i en håndfuld år efterhånden, men for dem, der ikke har været der, så vil jeg sige, at det er undervurderet. Shampoo er vel nok vurderet meget korrekt. Jeg tænker, alle bruger det, så... Franske tjener, det kommer nok an på, hvilken fransk tjener du møder, men jeg føler altid, at man får den bedste service, når man er i Paris for eksempel. Så det kan vel sagtens være undervurderet. Det kan også være overvurderet. Det kommer an på oplevelsen. Undervurderet. Hvis man har muligheden, så prøv det. Hvide bukser er undervurderet. Specielt om sommeren er det fantastisk. Jeg går ikke selv i solarier, så jeg vil sige overvurderet. Ja, uden at træde nogen over tæerne, så er charmeklub måske lidt overvurderet. Naturvin er overvurderet.